Få her en rundtur på Cessa C38. Hopper bord her på denne italienske skønhed, som vi har bestykket med to Volvo Penta D4, 300 hestes motorer og joystick-funktion. Og dermed får vi en topfart på 37 knop og en optimal cruising speed på 29 knop, hvilket er fint for en 10 tons tung båd. Så kom med indenfor og kig her. Allerførst her så har vi et super dejligt stort sædeområde herude, hvor bordet her kan flippes ud, og dermed bliver der plads til 6 personer omkring, der kan sidde og spise uden problemer. Og høj rygstykke, kan jeg se. Ja, høj rygstykke her, og hvad hedder det, en markise, der foldes ud heroppe fra, som er udelukkende som markise med toppen på, og så kan du selvfølgelig lyne sider og bagstykke på. Det er vel at mærke en markise, der går helt ud til bagsiden herude, så du får fuld sædehøjde. Du skal ikke sidde krummet sammen herinde, når markisen er på. Så. Og så har jeg haft besøg af nogle gæster her på Boatshow i Fredericia. Ja. Hvad har de lagt mærke til her ved cockpittet? Ja, det de fleste nævner, det er valget af materialer og farver og den hygge, der er i det. Den er jo med teak gulv og teak vægge herovre. På tværs, kan man se. Ja, ligesom Cessas DNA er, at alt teak, det ligger på tværs. Og her har vi valgt den med en lys fuge i, for at passe lidt til farverne på båden. Her har vi et ekstra køleskab heroppe i cockpittet. Og en elektrisk grill har vi her. Så den del af køkkenchansen, som oser osv., den holder man heroppe i frisk luft. Så noget som her, er det en glasplade i samme farve, som båden har på ydersiden. Igen, det hele matcher. Stikninger, syninger på lædermaterialerne her er holdt i samme farve som båden, så du får en meget varm og lækker fornemmelse, når man kommer herind. Så det er sådan en italiensk stil? Det er italiensk, helt sikkert. Det skal passe sammen. Det her, det er sådan, og med hastigheden, den her løber også, der er det sådan en italiensk Maserati. Og så lige bagved dig, der er der sådan en solseng, eller ja, hvad er det? Eller? Ja, lille slængesavområdet her, hvor man kan sige, hvor, som er her selvfølgelig for at skaffe højde for at komme ind i den agterste kahyt nedenunder. Men den er beregnet på, selvfølgelig, at man ligger her og slænger sig og kigger bagud på hækbølgen, mens chaufføren sidder herovre. Hvad kan du sige om førersædet og... Altså, veludstyret med alt. Netop da det er en sportscruiser, har man holdt den sportslige instrumentering. I stedet for de digitale instrumenter, så har man beholdt de analoge. Lidt retro, kan man sige. Ja, det kan man sige. Konsol her, også i samme farve, guld metallic, som båden er på ydersiden. Stor Raymarine 12-tommer Axiom kortplotter. Og ellers alt, hvad der skal være. Selvfølgelig inklusiv joystick. Boatthruster yderligere. Men det er noget, der koster ekstra, det der joystick jo, ja. Som gør, at båden den kommer fra 2,8 op til... Ja, som den er her, der koster den 3,3. Og jeg vil sige, en god, velpolstret båd med alt, hvad der skal bruges, ligger på rundt regnet 3 millioner kroner. Den her har så yderligere det her, som mange godt kan lide, den har jo hardtoppen, og hvor soltaget, der kan åbne, det ikke er stof, der sidder og klapper. Og hvordan, får man den til at køre? Det kører elektrisk her. Soltaget, og som sagt i glas, så du får lyset ind. Og så kan du faktisk stå og styre. Ja, her fra førerpladsen her, er der en ekstra klap i gulvet her, som du kan klappe ned, så du kan komme op og få fuld udsyn over, hvor du sejler. Altså til havnemanøver? Til havnemanøver osv. Eller når du sejler derude og gerne lige vil have følelsen af at leve ind i håret. Og fremme her har vi solsengen. Det var ikke det, der var før. Det var jo ja. Noget andet. Ja. Herude der er to solsenge, og vel at mærke med indbygget højtaler i hovedgæret til musikanlægget og kropholder og sådan noget, så man har sin egen afdeling herude. Så skal man lægge mærke til heroppe foran, at her der har vi glaspartier, som nede fra er åbent, så at du får utrolig meget lys ned i kabinen hernede, fordi glasset her ligger helt ude under forruden. Så alt lys fra omgivelserne, det får du ned hernede. Så vi går nedenunder? Ja, lad os gøre det. Og igen, når man kommer ned, så det, som de fleste bemærker har, det er selvfølgelig igen materialevalget. Alcantara-stof på vægge, på lofter. Der er ikke ret meget plastik og hvidt materiale her. Så det er meget lækkert og lækkert træ, læder på væggen her og sådan noget. Så det er generelt det indtryk, folk de giver udtryk for, det er, at materialevalget, det er i topklasse. Og så har vi pansret her. Og pansret her, ja, med stort køleskab hernede. Komfur her med M-hætte ovenover, mikrobølgeovnen, det der skal bruges.
Og så sover man godt henne, kan jeg se. Ja, det her, det er der mange, der foretrækker sig egentlig. Det er jo Agterkahytten, men der er rigtig mange, der foretrækker den som Masterkahytten, fordi der simpelthen er så den super god seng, og så har vi de brede vinduespartier i begge sider af kahytten her. Det gør, at du får sindssygt meget god lys ind i... Ja, det kan vi ikke rigtig mærke lige nu herinde. Nej, desværre ikke herinde på udstillingen, men man skal også lægge mærke til korøjerne, for eksempel lækkert rustfri stål med syd alcantarastof rundt om det hele her. Så de er meget detaljeorienterede på værftet dernede. De lækre detaljer leder top her på skænken. Ja, der er ikke så forfærdeligt meget, man kan sætte fingrene på til en båd i den prisklasse her. Forrest herude har vi selvfølgelig den sædvanlige masterkabine. Og igen her er detaljerne en del af det, men hvis man lægger mærke til lamperne omkring sengelamperne herinde, så er armene på sengelamperne alle steder, det er håndsyede læder rundt omkring lamperarmene. Så det er okay. Små detaljer. Ja. Som vidner om italienske spitzenklasse. Ja, der er måske også plads hernede under... Og stueplads alle steder, både under gulvet og under sengen. Det er altid det, man har brug for på en båd. Netop. Man kan jo ikke få plads nok, sådan umiddelbart. Og så har vi badeværelse herinde med separat brugskabine. Ja. Læg mærke til en lille detalje, som dørstopperen herop. Det er en læderstrop, håndsyet læder, der sidder som dørstopper. Ja. Sådan små detaljer. Ja. Ja, kan jeg godt se, at brugskabinen er lige lukket inde der, så... Ja. Så... Så det er jo fint, og jeg kan forstå, at det så ikke lige en C38, du har solgt på messen, men en større. Ja, vi har faktisk lukket ordren en kunde, vi har talt med inden messen, men som kom her og gjorde det færdigt. Han ville komme her på messen og lige kigge nogle håndværksmæssige detaljer efter på den her C38. Da de alle sammen bliver bygget på den samme linje, så er det sådan samme kvalitet, uanset om man køber en 38 eller en 35, eller om man køber en 72 fods Super. Som er den største. Som er den største, ja. Så man får samme kvalitet og de samme materialer. Så kunden var her, og der gjorde vi det så færdigt, så han har bestilt en 42 fods med Flybridge, som bliver leveret i juli måned i Aarhus Havn, kommer den til at ligge. Så Tom Ehlert, må vi gerne sige, er kunden, og han har bestilt den til at ligge inde i den gamle havn i Aarhus. Så det bliver fantastisk at få sådan en i samme farve for øvrigt. Han valgte samme farvetema som det, vi har valgt på demobåden her, at det er det, han får sin 42 med Flybridge leveret i. Tillykke. Tak for det. Tak.